God dag alle sammen, og velkommen til en fysik-update of some sort. Jeg tænkte lidt, jeg ville lave den her ret så korte video ud fra et Instagram-post, jeg lavede omtrent samme dato, som jeg filmede det her, den 1. juni. Og det handlede lidt om de billeder, man ser, og de billeder, jeg personligt lægger op på Instagram, og konteksten deri. Jeg snakkede lidt om, at det man kan sige, som oftest i hvert fald ser på Instagram, er kun de bedste billeder. Det er der, hvor man har godt lys, det er der, hvor man har masser af mad i kroppen. Det er post-workout, så der er godt pump på. Og jeg vil allerede nu sige, at det er det, I ser nu. Det her, det er ikke om morgenen. Det her, det er en efter, som jeg skal hende i højre hjørne. Efter en overkom session, og i noget, jeg vil sige, er ret fint lys. Jeg har på det tidspunkt, havde jeg ikke super meget mad i mig. Jeg tror, det var en proteinshake og en banan. Hvilket man kan sige, vil gøre mit pump lidt smule mindre, men jeg vil så også se det mere shredded. Men jeg vil egentlig bare gerne også lave en video om, så det også kommer ud til folk, der måske ikke følger mig på Instagram, men bare snak om, at man skal huske at vide konteksten, og tage konteksten i kontekst, kan man sige det? Det kan man vel godt. Og huske på, at de billeder, man ser, hvis det er rigtig, rigtig godt lys, sådan noget ovenlys, hvor man ser fuldstændig vanvittigt ud, det er ikke sådan, man går rundt og ser ud hele tiden. Og selvom alle stort set godt ved det, fordi de selv har stået i situationen, hvor man har set bedre ud, end man måske synes, man gør, så det er meget svært at skille ad fra det, man ser på sociale medier. Så jeg vil egentlig bare gerne komme clean og sige, at fra nu af i hvert fald vil jeg i det mindste, og det er sådan lidt det, jeg føler, jeg kan gøre, for jeg føler stadig, at jeg skal give mig selv lov til at uploade billeder og videoer for eksempel fra tidspunkt som det her, så det kun bliver om morgenen. Man kan sige check-in billeder om morgenen på tom mad og uden pump. Så jeg vil stadig give mig lov til at uploade sådan noget som det her, men jeg vil gerne være ærlig og fortælle, man kan sige, hvad konteksten er. Så er det, man kan sige, check-in billeder i dem, jeg sender til Morten om morgenen hver anden søndag, eller er det efter træning med et godt pump? For jeg synes, begge to er fair at lægge op. Man skal bare være ærlig over for sig selv og for dem, der ser med, om hvad det er, man kan sige, hvad de billeder repræsenterer. For de repræsenterer ikke, man kan sige, den fysik, man går rundt med hele tiden, men de repræsenterer det bedste tidspunkt, man ser ud. Og det var egentlig bare det, jeg gerne vil snakke om, og så vise lidt, hvordan jeg synes, jeg ser ud lige pt. Hvis I gerne vil høre om, hvordan min træning går videre, så kan I se min off-seasons, og hvad planen er for fremtiden efter nu, hvor min konkurrence blev aflyst, hvor der faktisk også er kommet lidt nyt information omkring. Så det var egentlig det. Videoen er kort, men jeg er lidt på hashtag YouTube grind, og jeg kan faktisk godt lide at lave video lige nu. Så jeg håber, at I vil se med i fremtiden, og så vil jeg sige mange tak, fordi I gad sig med. Hej hej.